Målet er Superliga, og vi ved godt, hvad der skal til. Opbakning. Opbygning. Oprykning. Oprykning. Randers FC TV, lige nu en snak med assistenttræner Joachim Mattsson. Joachim, 1-0 sejr over Viborg, planen det var, at vi skulle formå at lægge et højt pres på dem. Lykkedes det, som du ser det? Det synes jeg, det gør især i første halvleg, eller første halve time, lykkedes vi rigtig, rigtig fint for at lagt det pres, vi skal, og for faktisk over det målene derefter. Og så kan jeg kigge frem mod den her pokalkamp mod Silkeborg. Du kommer selv fra Silkeborg, har været assistenttræner dernede. Hvad er det for et hold, der gæster Autosee Park onsdag aften? Jamen det er et godt hold. Nu ved jeg ikke helt nøjagtigt, hvem det kommer med i morgen, men de har nogle gode spillere, som gerne vil spille fodbold langs jorden. Så det er et godt velspillende Silkeborg-hold, vi ser i morgen. Men hvordan står de til Randers FC? Jeg synes, de står godt til os. Vi har selvfølgelig en plan om, hvordan vi skal spille dem, så at de bliver ikke så gode, som de kan være. Og det vil jeg selvfølgelig ikke stå og fortælle dig her. Men et eller andet sted, taktikken, vil den være lidt anderledes, fordi det er en pokalkamp, kan ikke uafgjort. Man er nødt til ligesom at forsøge sig lidt frem af banen. Ja, jeg ved ikke, det er nok lidt afhængigt af, hvordan kampen udvikles. Selvfølgelig, hvis det står 0-0, når det er 10 minutter tilbage og ordinære spilletid, så kan det godt være, at man gør noget, men jeg tror, at det er lidt afhængigt af, hvordan det udvikles. Får vi et hurtigt mål, eller kommer der et hurtigt mål imod os, så tror jeg, vi agerer derefter. Men et eller andet sted, så er Randers FC også nødt til at løfte sig i forhold til, hvad vi har set i første division, når de skal spille mod Silkeborg. Kan man formå at løfte spillet lidt mere? Det synes jeg, vi kunne se i fredags mod Viborg i første halvleg. Der synes jeg, vi spiller noget af det bedste, vi har gjort i den her sæson. Så hvis vi kan ramme det igen og sådan lidt mere nu, så synes jeg, så ser det fornuftigt ud mod Silkeborg. Og hvem er favorit? Ja, det ved jeg ikke, hvem det er. Jeg tror jo godt, vi kan vinde kampen, så i min optik, så kan vi være favorit. Men jeg tror, at i alles øjne, så er det Silkeborg, fordi de kommer fra Superligaen af.